Interactive Learning hjælper dig med at få mest ud af dine Microsoft 365 værktøjer. Her får du et tip, der kan gøre din hverdag lidt mere effektiv. Når du deltager i et Teams-møde, kan du bruge nogle af de baggrunde, som Teams stiller til rådighed til enten at skjule din egen baggrund, hvis der kunne være noget, du ikke har lyst til at vise, eller hvis du har lyst til at skabe god stemning i mødet. Her har jeg så hentet en baggrund og vælger den så først ved at trykke på den, inden jeg tilgår mødet. Og du kan altid skifte baggrund under mødet, hvis du ikke lige synes, at det passer. Vil du vide mere om vores læringsportal, så klik ind på interactivelearning.dk.